Og det er store legedag. Ja. Og strækker! Ja, og strækker. Og så ryster vi. Kom så! Og vi læner os tilbage. Og op igen, stræk jer op. Ja, det er godt. I dag er det den 19. maj. Det er en dag, hvor alle kommunens børnehaver, fritidsordninger og skoler er samlet her på Troelskærskolen. For at give børnene en festlig dag ud over det sædvanlige skoledag. Hvad synes du om store legedag her i dag? Det er sjovt. Synes du det? Hvad er det, du er i gang med? Jeg skal skide porcelæn. Jamen, går du bare i gang. Okay. Halløj, hvor du kan. Prøv den. Annette, du er op fra Solbanks børnehold, har du fortalt mig. Må lige høre, hvad er det, der foregår her i dag? Det er sådan en stor legedag for alle institutioner i Munkebo Kommune, hvor vi alle sammen er samlet hernede i eftermiddag og skal være sammen om forskellige aktiviteter. Når du siger alle institutioner, hvad er så det? Det er alle tre børnehaver og fritidshjemmen og klubben, og så de tre SFO'er. Ja, og SFO, hvad var det, det stod for? Det er skolefritidsordningen. Ja. Hvor mange børn er med i det her arrangement i dag? Cirka en 300. Ja. Hvem har arrangeret det? Altså, vi har en gang imellem sådan nogle fælles personalemøder, hvor vi mødes, og der aftalte vi, at de eller nedsat et udvalg, som så har fundet ud af, at det skulle være en markedsdag, at vi skulle holde alle sammen. Ja. Må lige høre en gang, er det noget, I laver hvert år, eller er det noget nyt, eller hvad? Altså, for flere år siden har vi lavet både kunstudstilling og olympiske lege og andre ting, og så har der ligesom været en pause, hvor der ikke har været noget i nogle år, og så er vi så begyndt igen, fordi vi egentlig synes, det var et godt initiativ. Okay. Hvad med forældre? Er de inviteret med i dag, eller er det alene for institutionerne og børnene? Altså, det er egentlig for institutionerne og børnene, men jeg ved, at der er nogle steder, hvor de er inviteret ned og kunne drikke en kop kaffe, men op ved os har vi ligesom valgt at gå hjem med børnene, for at vi ikke skulle have alle tasker og sådan noget med hernede. Ja, okay. Er der nogen af børnene, der bliver væk, tror du? Nej, mund dog. Ellers så finder vi dem nok igen. Jamen, jeg lagde nemlig mærke til, at det ser ud som om, at hver institution har sin egen farve på. Er det for nemheds skyld, eller? Altså, op for os har vi sådan nogle, sådan nogle veste i forskellige farver per hus, så det er lettere at overskue lige se de orange, jamen, de hører til os. Så det, der er lige en der måske er lidt farvevej. Okay. Det gælder ikke for personalet, så børnene let kan se, hvem de hører til? Nej. Vi har ikke nogen i så store størrelse, altså. Nej. Men det kunne være, at vi skulle overveje at få det. Ja. Men det her er så tænkt også at være fortsat i fremtiden, altså? Ja, det regner vi da med at kunne finde på nogle andre arrangementer til næste år, ja, til noget andet. Ja. Hvem har planlagt det her? Altså, der har været et udvalg fra hver institution, hvor der har siddet en person i, som så har mødtes nogle gange, og for nu er det skulle være en markedsdag, og hvordan det skulle, hvilke aktiviteter det skulle være her. Okay. Og kan du fortælle noget om, hvad det er for nogle aktiviteter, der er her i dag? Ja, der er meget forskellige. Man kan lege med faldskærm, og man kan køre på mooncar, og man kan blive sminket, og man kan leve stafetløb. Og så er der en sansetunnel og en hoppepude, og man kan få kage og saftevand. Og det er mundt og køkken, hvor man kan få lov at slå alting i stykker. Og så er der sikkert flere ting, men det var sådan lige nogle af dem i hvert fald. Okay. Jamen, jeg siger tak for dig, og held og lykke med det. Jo, tak. Det her. Sovgruppe. Værsgo. Du må også lade bort. Hvad hedder du? Jesper. Hvilken børnehave kommer du fra? Det er jo da. Jeg går i børnehaveklasse. Nå. På hvilken skole? På Svishaveskolen. Synes du, det er sjovt i dag? Hvad har du prøvet indtil videre? Jeg har prøvet det derovre i tænet. Ja. Og så har jeg prøvet mooncar. Det er de to første ting. Ja, og så er du i gang med at prøve dart nu. Ja. En god fornøjelse. Hvad skal du lave nu? Hvad skal du så lave nu? Bang! Bang!
Bang? Hvad er det for noget? Det er ballon. Hvad skal man med dem? Det skal man kaste med. Skal I ødelægge dem? Ja. Det er da forbudt, er det ikke? Nej. Må man godt det? Ja. Er det rigtigt? Så må I sprænge dem helt i stykker? Ja. Ja. Det var da noget værd noget. Det ser sjovt ud i den der. Ser det sjovt ud? Ja. Hvad hedder du? Jeg hedder Jesper. Hvilken børnehave er du kommet med i dag? Rosendalen. Rosendalen børnehave. Hvad synes du om dagen her i dag? Er det sjovt? Hvad har du prøvet indtil videre? Jeg har kun prøvet flødebollerne. Smagte de godt? Hvad hedder du? Søren. Hvilken børnehave er du kommet med i dag? Rosendalen børnehave. Hvad har du prøvet indtil videre? Jeg har prøvet den derovre. Den derovre. Den der svampekast. Ja, fordi så kan se, I har... Har du prøvet mere? Ja, det derovre. Det der længere over. Det der længere over. Det med faldskærmen? Ja. Og nu skal du så have en flødebold. Det glæder du dig til. Mm. Okay. Nu sidder vi herinde midt i spøgelseskrukken, hvor der foregår mystiske ting og dyr og alt muligt, jeg har herinde. Og vi lige kan se sig der. Er det noget med, at børnene skal føle sig frem til, hvad der ligger nede i nogle forskellige plastikposer? Og man må ikke kigge på det. Man skal mærke, hvad det er. Men ikke kigge på det, jeg tænker. Under optagelserne af de forskellige interview med børn, kom der mange sjove indslag. For eksempel det her. Sæt du lige den her over til dig. Den skal du ikke kigge på, vel? Den er bare hernede. Hvad hedder du? Hvad hedder du? Vibeke. Vibeke. Hvilken børn har du kommet med i dag? Jeg vil ikke snakke med dig. Hvad hedder du? Jeg hedder kun Jimmy. Hvilken børnehave er du kommet med i dag? Jeg er kommet med nogle børn. Hvad er du så kommet med? Jeg er kommet med en skole. Nå, for søren. Hvilken skole? Mølkær. Mølkærskolen. Hvad har du prøvet af alle de her aktiviteter indtil videre? Jeg tænker. Ja. Den der. Spøgelseskrukken. Ja, spøgelseskrukken. Har du ikke prøvet mere? Nej. Heller ikke mig. Har du heller ikke det? Ja, for jeg ved ikke, hvad de andre går ud på. Mm. Der er noget med nogle flødeboller og... Den tror jeg, jeg prøver at bage efter. Hvilken børnehave er du kommet med i dag? Mælkevejen. Mælkevejen. Hvilke nogle af de her ting har du prøvet i dag? Flødebollekast har du prøvet? Ja. Og det der var jeg så prøvet. Hey, jeg vil give det af. Hvilken børnehave er du kommet med i dag? Solbakkens børnehave. Mm-hmm. Hvilke af de her ting har du prøvet i dag? Jamen, at køre ræs, og så fløde, og så og flødeboldkasteren, og også med glas. Har det lidt derovre? Ja, og nu skal du så ud og køre ræs igen. God fornøjelse med det. Her boede, der kan man få både kage og saftevand. Jeg har stadig saftevand, men kagen den har jeg spist. Den smagte nemlig temmelig godt. Sabrine. Hvilken børnehave er du kommet med i dag? Med Rosendalen. Du står her og skal males. Hvad har du tænkt dig, du skal males som? Det er det, jeg kan. Det ved du ikke endnu? Hvad har du prøvet af alle de her ting? Jeg har ikke prøvet noget. Ikke endnu? Er du først lige kommet? Ja. Hvad hedder du? Brian. Hvilken børnehave er du kommet med i dag? Første musvitten. Første musvitten? Ja. Hvilke af de her ting har du prøvet i dag? Jeg har prøvet... Flø... Jeg har
jeg har prøvet det der runde derhen, hvor man kaster bolde. Svampekast? Ja. Så har jeg prøvet at kaste balloner og stykker. Med pile? Ja, og så har jeg taget sådan nogle store kugler og smadret tallerken og sådan noget. Nå. Hvad skal du prøve nu så? Det ved jeg ikke. Skal du prøve flødeboldmaskinen? Ja. Ja, god fornøjelse. Tak. Ja. Kan du lige vente på mig? Jeg skal lige have kristen med. Jeg skal også lige have en kop kaffe. Søger over. Baby, du er med. Tror du, du bliver flot? Jeg tror, vi kan drage den konklusion, at børnene har haft en god dag.